Her er min hjemmelavede melkværn, som jeg har lavet ud af en møllesten fra sådan en IKEA-kværn. En bold, den går igennem inde i her. Heroppe under, der sidder mundstykket så. Og nogle brædder, som jeg har lavet en kasse ud af. Så sidder der sådan en lille kugleleje her, som jeg købte i Biltema. Det er ligesom til Hansen. Og så en boremaskine til at køre kværnen. Her der kommer kornet i. Det løber ned i kassen. Nu kan et hul her. Lad os prøve at sætte den i gang. Den er ikke lydløs. Så er mel med klid. Det kan jeg så sigte, sådan så at jeg får mel og klid. Og det har kostet, sådan en har kostet en 50'er, og sådan en har kostet 25-30 kroner. En bold til en 10'er og nogle møtrikker og nogle brædder. Så det kan ikke være meget over 100 kroner. Boremaskinen, den kan jeg tage af, så det er bare den boremaskine, jeg normalt bruger. Så nu kan jeg lave mel.